Og så vandt deres håndboldkvinder jo også bronze. Det var rigtig fint. Det var det, vi vandt guld. Det er lige to under guld. Vi er jo et lille land. Og derfor så elsker vi også noget, nogle af de andre lande, de taler om os. Ligesom her, da de norske kommentatorer under OL-håndboldfinalen havde et par rosende ord om Danmark. Danmark vinder OL-guld for herrer! Gratulerer, Danmark! En fantastisk præstation! Så synes jeg måske, det var okay, at vi også sagde, I var også dygtige. Hvad var de dygtige til? Jamen, de var dygtige meget i at vinde noget med bronze. Var de dygtige til? Fire gange gjorde de det. Ja. Det er jo næsten fire gange så lidt som Danmark, men jo stadig også medaljer. Altså, synes jeg, bevares. Det var i roning. Der vandt vi jo så sølv. Og så vandt de noget i brydning. Nå, der vandt vi også. Ja, der vandt de bronze. Der vandt vi sølv. Det er lidt bedre. Der vandt bedre. Vi sølv. Ja, det er en lille smule, men det er marginalt. Det er jo ikke guld, vi vandt. Det er kun én tak bedre. Ja, én tak bedre. Én placering bedre. Ja. Hvilken form for brydning var det? Det var den, der hedder græsk-romersk stil i 59-kilos-klassen. Ah, ja. Okay. Det var den samme stil, som vi vandt sølv i. Ja, præcis. Faktisk. Og så vandt deres håndboldkvinder jo også bronze. Det var rigtig fint. Det var det, vi vandt guld. Det er lige to under guld. Ja. Men alligevel flot jo. Ja, det er flot. Rigtig flot. Især når de var favoritter. Det kan være svært at komme ind i en turnering og være favorit. Der er nemmere for os, ikke? Jo. At overraske og bare gøre det bedre end alle andre. Der er det svært, ligesom. Men hvor var det, vi kom fra? Nå ja, tillykke til Norge. Tillykke. P3.